Her er en kort gennemgang af kapitel 3 i bogen Økonomistyring og budgettering af Jens Oksen Jensen. Budgettering er jo det vigtigste i økonomistyringen, så derfor så er vi jo nødt til at kigge på, hvordan processen den er. Og det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne nå vores vision, vores mission med virksomheden. Visionen, der er vi jo nødt til at kigge langt væk i fremtiden og så se på, hvad er det, vi vil opnå i en ideel fremtid? Hvad er det, som vi vil have bidraget til fremtiden med? Hvad er det, vi i virkeligheden vil have af fremtidsbilledet? Når vi så har det, og vi har missionen, hvad er det, vi vil ændre her i verden, så må vi jo lave nogle målsætninger, der fører hen til det. Og så må vi lave nogle strategier, der hjælper med at opfylde de her målsætninger. Nogle politikker, der hjælper med at opfylde de strategier, vi har om at nå vores målsætninger. Det nedbryder vi i planer. Og planerne, der ganger vi penge på, og så får vi vores budgetter. Og de her budgetter, dem skal vi jo have ned på operativt niveau. Og operativt niveau, det betyder, at det er jo ikke noget, vi behøver at tage stilling til en hel masse højtflyvende. Vi skal ganske simpelt vide, hvad er det, vi skal lave i indkøb og lager for at opfylde den aktivitet, vi har. Hvad skal vi lave i indkøb og lager for at bruge den kapacitet, vi har? Måske skal vi planlægge at udvide kapaciteten. Hvad skal vi gøre for at udnytte den finansiering, vi har, og for at holde os inden for den finansiering, vi har? Det samme i produktionen, salg og marketing og økonomi, administration og ledelse. Så vi får nedbrudt vores budget, så at vi her nu ved, hvad vi skal gøre for at nå det mål, vi gerne vil i fremtiden. Og det er jo det, budgetter de handler om. Så ved vi jo godt, at ved siden af, der er vores omgivelser, som godt kan påvirke os. Der sker nogle ting, indtil vi når til fremtiden, som vil kunne påvirke os. Men det er jo derfor, at vi løbende reviderer vores planer. Hvis vi kigger på budgetmodellen, så er en af de væsentlige dele, det er, at vi kan lave planlægning. Vi kan lægge nogle planer på forhånd, og så kan vi få de planer til at gå i opfyldelse på et senere tidspunkt. Så vi tænker os om, når vi laver planlægning. Det er en dokumentation, der viser, hvorfor var det, vi i virkeligheden planlagde at gøre, som vi gør. Det er en ressourcefordeling. For hvis vi har nogle planer om at nå et mål, så skal det jo også medføre, at der er ressourcer i de forskellige afdelinger. Det er også en opfølgning, for samtidig med, at vi laver budgettet, så laver vi en opfølgning på det seneste års regnskab. Men vi planlægger jo også, hvordan skal vi rent faktisk måle det, at vi er kommet hen til de mål, vi har. Det er også en delegering af ansvar. For samtidig med, at vi har fordelt ressourcerne, så har vi også sagt til dem, der nu har fået nogle mål, hvordan skal I bruge de ressourcer, I har fået til at nå de her mål. Så er det en koordinering, fordi koordineringen, den består jo i, at vi går ind og siger, du skal gøre det, og du skal gøre det, og du skal gøre det. Så ved vi alle sammen, hvordan vi samarbejder om at nå vores mål, i stedet for at vi alle sammen forsøger at gøre det samme for at nå hen imod målet. Samspillet, jamen det består jo i, at vi ved, hvad er det, de forskellige laver, og så skal vi jo bare samarbejde om i virkeligheden at få det til at ske. Men når vi alle sammen er enige om det fælles mål, så er samspillet jo nemt nok, når vi samtidig har koordineringen af opgaverne. Så er det motivation. Hvis vi ved, hvor det er, vi vil hen, så virker det jo motiverende for de fleste mennesker at forsøge at komme derhen. Så derfor så har vi jo motivationen. Så er der ideeskabelse. Når vi sidder og laver planer, så sidder vi og vurderer forskellige muligheder og laver alternativ vurdering af de forskellige muligheder. Men når alle sidder sammen og forsøger at lave mulighederne, så kommer alle de nye idéer jo frem og bliver afprøvet som alternativer, der enten bliver forkastet eller godkendt og så kommer med i planlægningen. Og så er der information. Der er en bank, der gerne vil have information. Der er måske nogle aktionærer, der gerne vil have information. Der er masser af interessenter rundt omkring os, som gerne vil have informationen. Men så må vi jo tilbage til interessentmodellen i kapitel 1 og se på, jamen, hvilken information har hver enkelt gruppe af interessenter behov for. Og så må vi tilpasse informationen til det. Nogle gange så skal vi læse i årsregnskabsloven og se efter, hvilken information har vi rent faktisk pligt til at komme med. Andre gange, hvis det er et børsnoteret aktieselskab, så er der jo også nogle regler om, hvad er det, vi skal meddele fondsbørsen af informationer, når vi laver vores budget. Og så må vi jo bare gøre det. Det vi kigger på, det er udgangspunktet. Hvad er regnskabet? Det der er det sure af det, det trælse af det, det er, at det regnskab, som vi senest har afsluttet, det er jo ikke det regnskab, vi er i gang med nu, men det er regnskabet per 31.12. sidste år, hvis vi kører årsregnskabet, eller kalenderåret som regnskabsår. Så hvis vi sidder her i oktober måned og er ved at lave vores budget for næste år, jamen så er det jo 3/4 år gammelt, det vi sidder og kigger på som udgangspunkt. Men med det vi har som udgangspunkt, så bruger vi vores dataanalyse til at lave fremskrivning af de forskellige nøgletal vi har. Og så får vi en passiv plan, hvor vi i virkeligheden kigger på præcis det samme, som vi
har gjort hidtil, så vil vi gentage det, vi har gjort med aktivitet, kapacitet og finansiering. Men når vi så har gjort det, så er vi nødt til at gå ind og kigge på, er der noget, vi kan gøre bedre? Er der nogle nye ting, vi kan gøre? Er der nogle nye produkter, vi kan indføre? Er der nogle nye kunder, vi kunne gøre noget for? Kan vi gøre noget for de eksisterende kunder, så de får lyst til at handle mere ved os? Kan vi udnytte den nye teknologi? Er vi truet af den nye teknologi? Hvad kan vi gøre for i virkeligheden at gøre vores resultat bedre ved at ændre de her ting? Både inden for aktivitet, kapacitet og finansiering. Når vi så har det, så har vi planen, som vi i virkeligheden siger, det er den, vi vil arbejde videre på. Så ganger vi beløb på, og når vi har ganget beløb på, så har vi budgettet. Det sender vi ned gennem virksomheden, og så koordinerer. Så kan det jo godt være, at vi får et resultat tilbage, der siger fra salgsafdelingen, I forventer vi selvom 20% mere næste år. Vi tror, det er mere realistisk, at vi kun sælger 15% mere næste år. Så kan vi jo presse dem og sige, hvis nu I bliver trykket rigtig meget på maven, eller hvis nu I får rigtig meget i bonus, kan vi så ikke sælge 18%? Hvis vi skal give rigtig meget bonus for at få 3% mere salg, så skal vi overveje, om det kan betale sig overhovedet at gøre det. Men vi må se på, hvad er det i virkeligheden, der motiverer den enkelte afdeling, og hvad kan vi gøre for i virkeligheden at øge deres interesse i at øge resultatet. Når vi så er igennem det og har kørt nogle runder her måske, så har vi det endelige budget. Når vi har godkendt det endelige budget, så er det det, vi arbejder efter. Det er ikke ensbetydende med, at det ikke kan blive ændret i løbet af året, men det er bare det budget, som vi tager som udgangspunkt, når vi arbejder videre. Hvem skal så være med i sådan en budgetorganisation? Jamen, den, der skal lave hele arbejdet, det er dem, der sidder i økonomiafdelingen. Det er økonomichefen, måske bogholderen, den, der nu sidder og laver Excel-arket. Men man kan jo ikke lave Excel-arket, man kan jo ikke lave budgettet, hvis vi ikke hen fra produktionschefen har fået at vide, hvad er produktionsplanen. Produktionschefen kan jo ikke lave noget som helst, uden at han fra salgschefen har fået at vide, jamen, hvad er vores salgsplan. Hvordan regner vi med, at vores afsætning den udvikler sig i løbet af det næste år? Når produktionschefen og salgschefen er blevet enige om, hvad er det så, vi skal lave, så er vi nødt til at spørge lagerchefen, hvor meget af det her har vi så på lager i forvejen, og hvor meget skal vi ud og købe ind? Når vi så har det, så samler vi alle de her resultater. Men den, der i virkeligheden skal være styrende for det hele, det er jo selskabets direktør. Det er jo selskabets direktør, der til sin tid skal op i selskabets bestyrelse og aflevere budgettet og sige, sådan her tror vi, at det kommer til at se ud. Men vi er jo nødt til at gennemgå virksomheden og så finde ud af, hvem er i virkeligheden de bærende personer, hvem er de vigtigste personer, når vi skal ind og lave budgettet. Og det er vigtigt, at der også er nogen med nogle stjerner på skulderen, der kan gå ind og sige, det her, det er det, vi tror på, det her, det er det, vi vil arbejde for. Hvis vi går ind og kigger på en budgetrapport, så vil den indeholde budgettets hovedtal, men den vil lige så vigtigt indeholde en kommentardel, hvor salgschefen går ind og fortæller, hvordan er markedsforholdene. Produktionschefen fortæller om, hvordan er indkøbsforholdene. Indkøbschefen fortæller, hvordan varierer priserne, hvordan varierer mulighederne for at købe varer hjem på de vigtigste markeder, hvor vi køber ind. Vi skal kigge på investeringer. Har vi planlagte investeringer? Har vi investeringer, som vi ser nødvendige, som vi skal igangsætte i den kommende periode? Hvordan er vores organisation? Har vi et eller andet i gang, hvor vi for eksempel laver et jobrotationsprojekt? Har vi et eller andet i gang, hvor vi i virkeligheden skal skære ned på vores medarbejderantal? Eller er vi i en vild vækst, hvor vi siger, jamen om 2 år, når vi har fået opøvet de kompetencer, som alle de her medarbejdere de skal have, så er vi i stand til at producere en frygtelig masse. Hvordan er vores uddannelse og udvikling inden for vores medarbejderstab? Hvad er det for en økonomi? Hvad er det for en finansiering? Hvad er det for nogle valutaforhold, vi arbejder under? Er der nogle risiko ved de valutaforhold? Alle de her ting er vi nødt til at kommentere i vores budget. Og da det jo er et internt dokument, vi arbejder med, så er det jo vigtigt, at vi er ærlige, så at dem, der sidder og læser vores budget, de i virkeligheden ved 100%, hvordan er forholdene omkring os. Så kan vi altid på et senere tidspunkt skære de ting fra, som vil være skadeligt, hvis der er nogen uden for virksomheden, der hører, og så sige, dem bringer vi ikke i den officielle version, der bliver offentliggjort af det her dokument. Og så har vi C-skemadelen, hvor vi tager vores resultatopgørelse, vores balance, vores likviditetsopgørelse. Det er jo det, vi i virkeligheden arbejdede med i kapitel nummer 2. Så har vi også et dækningsbidragsbudget, der var produktopdelt. Det arbejdede vi også lidt med i kapitel 2, da vi kiggede på ABC-regnskabet. Men ellers så skal vi jo ind og kigge på, jamen de forskellige produkter, hvor meget giver de rent faktisk i dækningsbidrag. For det er jo ikke nok, at vi går ind og kigger på, hvordan er afsætningsmulighederne for alle produkter under et. Vi skal jo ned og kigge på hvert enkelt produkt, i hvert fald for de vigtigste produkter.
På samme måde så går vi ned og kigger på afdelingsbudgetter. Vi kigger på kontante kapacitetsomkostninger. Vi kigger på et budget for finansielle poster og for afskrivninger, produktionsbudget. Vi kigger på færdigvarelager og varer under fremstilling. Vi kigger på indkøbsbudget. Vi kigger på budget for råvarelager. Vi kigger på investeringsbudget. Vi kigger på debitor- og kreditorbudget. Når vi har de ting her, så sidder vi her ved budgetstyregruppen og siger, det her, det er det, økonomichefen skal skrive sammen. Økonomichefen skriver det sammen og får et godt dokument ud af det og sender det ned til de enkelte afdelinger. I de enkelte afdelinger, der lægger man det ned på underafdelingsniveau, så man i de enkelte underafdelinger kan diskutere, hvordan ser det her udkast i virkeligheden ud, ud fra den analyse, vi har af situationen og de mål, som vi foreløbig har opstillet. Det sender man tilbage op til afdelingslederen. Afdelingslederen bringer det op til økonomichefen. Økonomichefen arbejder det igennem, sender det tilbage ned på afdelingsniveau. Hvis afdelingslederne de bliver enige om, jamen det her det ser fornuftigt nok ud, så ryger det tilbage igennem økonomichefen op til budgetstyregruppen. Hvis budgetstyregruppen de siger, jamen det her det er som det skal være, så bliver det sendt ned til økonomichefen, der skriver det hele færdigt og skriver det sammen. Det bliver sendt ned til afdelingslederne, det bliver sendt ned til underafdelingslederne eller underafdelingerne, hvor man så diskuterer og siger, det her det er i virkeligheden vores udkast til budget. Det bliver sendt tilbage til afdelingsniveau med accept af, at det her det er det, vi arbejder efter. Så sammenskriver vi det hele og siger, jamen det her det er de endelige mål, som vi skal arbejde efter. Det bliver sendt op til økonomichefen, og økonomichefen siger, jamen det her det skriver vi sammen. Så lægger vi det op til godkendelse op i budgetstyregruppen, og hvis budgetstyregruppen de siger, nu er det, som det skal være, så bliver det sendt ned til de enkelte underafdelinger. Og dernede der siger man, nu skal vi bare gøre det her. Og så gør vi jo bare det her. Sværere er det jo i virkeligheden ikke at styre efter et budget. Det passive budget, det var i virkeligheden, at vi tog den trend, som var på tallene, som de har set ud i løbet af de sidste 3 år eller 5 år, hvor mange vi nu vælger. Men hvis nu vi i stedet for at gøre, som vi har gjort hidtil, tog og gjorde noget andet, hvad kunne vi så? Jamen så kunne vi jo for eksempel forvente, at vi siger, jamen i stedet for at tjene 0,3 millioner, i 2010, så ville vi tjene 2 millioner kroner, og vi vil gøre det ved at ændre det der, og det der, og det der. Og i 2011, der vil vi så tjene 2,5 millioner kroner i stedet for, og vi vil gøre det ved at gøre sådan der, og sådan der, og sådan der. Og det, at vi udfylder gabe her, det er i virkeligheden, at vi laver en aktiv budgettering, i stedet for at vi bare passivt fremskriver, hvordan har vi gjort hidtil. Og det med at lave den passive fremskrivelse, det er jo dataanalyse. Og det kan vi ikke bruge til ret meget. Vi kan bruge det til at vise, hvordan vil virksomheden gå alt andet lige. Men det, der er vigtigt, når vi laver budget, det er, at alt andet er ikke lige for de fremtiden, vi taler om. Vi har mulighed for rent faktisk at afprøve noget andet. Vi har mulighed for at nå nogle nye ting, sætte os nogle nye mål. Og så skal vi se på, hvad tror vi så, vi kommer til at tjene på det. Og så er det jo vigtigt at lave budgetopfølgninger, som vi kigger på i kapitel 4, for hele tiden at følge med i, jamen lykkes det så også at opnå de mål, som vi rent faktisk satte os. Og hermed slut på kapitel 3, men inden du nu lægger dig til at sove, eller hvad du nu har lyst til at gøre på nuværende tidspunkt, så skal du huske at kigge bag i din bog. Og bag i din bog, der har vi henne på side 200 en opgave, der hedder 8.1 total budget. Den burde du kunne lave på nuværende tidspunkt. Det samme gælder med den opgave, der er på side 202, der hedder 8.2 Transpedit AS. Og hvis du går over og kigger på side 205, så er der en opgave, der hedder 8.3 Wherein. Den burde du faktisk også kunne lave på nuværende tidspunkt. Og hvis du kigger på side 206, så er opgave 8.4 Skolet AS. Den burde du også kunne lave. Det kan godt være, at det kan være en fordel for dig at kigge lidt i kapitel 6, inden du laver den færdig. Men så prøv at gøre det. Kigger du på opgave 8.5, helseprodukter, kundeprofitabilitet, altså hvor meget tjener man på kunderne, ganske simpelt, så er det jo den ABC-analyse, vi kiggede på i kapitel 2, så den kan du faktisk også lave. Og hvis vi skal kigge på det her med at lave budgetter på lagre, så er det jo kapitel eller opgave 8.6, Dankartoffel, der i virkeligheden er sjov at lave. Så prøv at lave de 6 opgaver, hvis du ikke allerede har lavet det. Løsningerne, dem kan du finde inde på it-kursus.dk, eller du kan finde dem inde på YouTube. Slut for kapitel 3.